LGBT-miljø, kære københavner. Ser I bare sindssygt fantastisk ud? I er det levende, det vidunderlige bevis på, at sammenholdet er stærkt. Og at sammen, der kan vi gøre det helt, helt utroligt. Det vigtigste, som jeg overhovedet kan sige i dag, det er et gigantisk og dybfølt tak til alle de, der gør en frivillig indsats i Copenhagen Pride. De er simpelthen krumtappen i hele den maskineri, der får vores festival til at køre. Og derfor, de står ude i baren, de går og samler affald op rundt omkring osv. De har Copenhagen Pride t-shirts på. Hvis I ser dem, så husk at pokker og give dem et klus og vise jeres påskyndelse, fordi de driver det her for jeres og vores allesammens skyld. Jeg vil også godt på vegne af Copenhagen Pride-organisationen sige tak til alle organisationer i LGBT-miljøet og alle forretningsdrivende i miljøet for at forbinde dit samarbejde i det år, der er gået. Det har været en udsøgt fornøjelse at tænke store tanker sammen med jer, spare med jer og opleve den enorme forretning, der er fra alle sider til at kæmpe for miljøet, for sagen og for os alle sammen. Giv dem en hånd også. En stor tak skal også lyde til vores sponsorer og øvrige samarbejdspartnere, som hver især gør en helt usædvanlig indsats for at sikre, at der kan gennemføres en Pride Festival. Og særligt tak til Københavns og Frederiksberg kommuner for igen at lægge tid, økonomi og plads til vores festival. Men det vigtigste af alt vi har, det er jeres indsats, alle jer der står her. Alle jer, der med jeres tilstedeværelse i dag, i forejlen som frivillige på scenen eller som gæster, er med til at skabe det helt unikke, som er Copenhagen Pride Week. I år har vi sammen skabt en festival, som overgår alle tidligere, og som har vist større ambitioner end nogensinde før. Ikke nok med, at vi har udvidet festivalperioden i dag, vi har også planlagt, at menneskerettighedsprogram er helt til udseende diskussioner. Et program, som ellers vil være skabt i samarbejde med snart sagt alle tænkelige organisationer i LGBT-miljøet. Jeg har sagt det før, og jeg siger det igen. Copenhagen Pride Week er miljøet. Udspringeren i miljøet skal sætte fokus på LGBT-personers liv og udfordringer, men frem for alt skal de skabes i samarbejde. Vi i Copenhagen Pride skaber rammer. I fællesskab fylder vi dem ud. Copenhagen Pride er alt det, I er med til at bidrage med, hvad vi i fællesskab putter ind i festivalen. Derfor skal der lyde en stor tak til alle i LGBT-miljøet, som har taget ansvaret på sig og er med til med jeres tilstedeværelse at bidrage og sikre diversiteten i festivalen. Vi har haft deltagende kunstnere og debattører fra over 20 lande, vil vi bidrage til at understrege Copenhagen Prides internationale profil og ønske om at blive den mest indflydelsesrige nordeuropæiske Pride Festival. Udover det globale perspektiv, så har vi i år forsøgt at sætte fokus på, hvordan vi behandler hinanden internt i miljøet, og hvilket ansvar vi hver især har for fællesskabet og for at alle kommer med. Sidste år i denne her tale, der betonede jeg det faktum, at al forandring i sagens natur kommer fra en selv. Og jeg opfordrer jer til, hvis I ikke gør det lige nu, så i hvert fald når I vågnede søndag efter at grave en fest, lige at bruge 10 minutter på at overveje, hvad kan jeg gøre i det kommende år, for at livet bliver lidt lettere for hinanden, for at andre får lidt lettere ved at leve i overensstemmelse af sig selv, og for at alle mennesker får mulighed for at udnytte deres talent fuldt ud. Den samme opfordring skal lyde i år. Hvad har du bidraget med til LGBT-miljøet og til at sikre, at der er de samme menneskerettigheder for LGBT-personer over hele verden? Har du deltaget i frivilligt arbejde? Har du støttet LGBT-organisationen gennem medlemskab? Har du bidraget til en indsamling? Har du lyttet til en ven? Eller har du bare husket at smile tilbage til den, der smilede til dig? Hver lille bidrag er vigtigt. Husk,
så er det første, vi kan gøre, selv at rykke os en lille smule for at skabe plads for en anden. Men der er en tid for alvor, og der er en tid til fest. Den sidste tid er nu. Kære alle sammen, nyd dagen med hinanden, og når de sidste taler her efter mig har været på, så fest igen, og husk at pokke og elske. God Pride 2015, alle sammen.